Hej alle sammen. Vi er nye på YouTube, og vi vil sådan... I den her video, så vil vi sådan lige fortælle lidt om os selv og sådan, ja. Så... Men altså, lige nu står vi faktisk på 0 abonnenter, men det er fordi, vi lavede vores kanal i går. Så vi har jo ikke rigtig nogen abonnenter, så det virker sådan lidt underligt at tale til jer, men vi bliver nødt til at starte et sted. Og så håber vi selvfølgelig, at der er nogen, der vil komme og kigge på vores videoer. Så ville det være fedt, hvis I kommenterede ned i kommentaren, hvad for nogle videoer I vil se, fordi hvis vi bare laver nogle videoer, I slet ikke vil se, så det er jo ikke særlig sjovt at kigge på. Så ja, bare skriv i kommentaren, hvad for nogle videoer I godt vil se. Nu vil jeg gerne fortælle lidt om mig selv. Jeg hedder Clelia, og jeg er 14 år gammel. Jeg hedder Isabella, og jeg er 13 år gammel. Vi kommer fra Sjælland, og vi er københavner. Ja, og vi elsker mode og sådan noget, og billeder til billeder, og vi elsker at danse og sådan noget, så ja. Vi synes, det kunne være rigtig sjovt at lave videoer, fordi det er noget, vi begge to rigtig godt kan lide. Sådan noget som videoer og billeder, og det synes vi er rigtig sjovt. Vi vil mest lave videoer herinde om mode og tøj og sådan noget, fordi det er det, vi meget brænder for. Sådan. Ja. Og så vil vi lave videoer om makeup og produkter, sådan, altså makeup, looks og ja. Og vi har tænkt os at lave videoer sådan 3 gange om ugen. Ja, cirka der omkring 2 til 3 gange om ugen. Og det her, det er jo bare sådan en velkomstvideo, hvor vi fortæller lidt om os selv, og den er jo selvfølgelig sådan ret kedelig, fordi at det er jo ikke sådan rigtig noget interessant, men vi vil bare lige præsentere os, så I sådan ved, hvem vi er. Men ja, det var sådan set alt for den her video. Der vil løbet af tiden, så vil I jo selvfølgelig lære os bedre at kende, hvad man siger, sådan lære, hvem vi er, og ja. Hej hej! Hej! Vi er nye på YouTube her. Hej alle sammen! Okay, det gør du bare. Du stopper med at sige hej alle sammen. Okay. Hej alle sammen. Okay, så op.